så er det så mig, der skal gynges helt op og være lodret ligesom denne her. I denne gynge. Og det er Lasse, vi skal have til at gøre det. Han er så der, og den lille bavian. Og det er den her bil. Lasse, så vil vi godt lige have noget. Jeg sætter den sådan her, så man kan se, om jeg bliver lodret. Sving. Wow. Okay, det kilder faktisk ret hæftigt. Ja, spændende. Så er vi ved at være et godt stykke oppe, kan jeg sige. Man får helt trøje og ikke så meget vind af dig. Men jeg skal helt op, så det siger sådan der. Ja, det er så hyggeligt. Jeg tror, vi har været over ballonen nu. Ja, tak. Ja, tak. Jeg er så lort. Jeg er så lort. Så er den god. Godt. Siger vi kotle.